Jeg har fået lov til at skrive forordet til Otto og Katrins nye bog, og det er jeg meget glad for at have fået lov til. Jeg minder i forordet om, og jeg mener, at vi skal tage det med, selvom vi ikke skal gøre det til en katastrofedag, tage med, at forfatterne taler om, at vi befinder os i et farvand af opbrud, nedbrud, omskiftelser, kriser, og forfatterne bruger faktisk udtrykket i bogen sammenbrud, og om, at vi lever i en sammenbrudets epoke eller periode. Og over for det hævder de, hvad jeg er meget enig i, at mulighederne for dybtgående forandringer, både på det personlige, samfundsmæssige og globale felt, måske aldrig har været større end nu. Vi har muligheden for at møde fremtiden og anskue fremtiden fra et dybere niveau, som blandt andet formentlig har noget at gøre med det, der er ny for os som generationer, nemlig at vi har set den lille, sårbare klode udefra, hvad i øvrigt Peter Sindje har et meget fint og meget rørende referat af i The Fifth Discipline. Men vi har alle sammen set kloden gennem astronauternes øjne, og vi er blevet bevæget, vi har set, vi har mærket dette lille sarte væsen. Og jeg tror i virkeligheden, det er den følelse, vi har, når vi ser det billede og mærker den følelse, vi så får i os. Det er den samme form for følelse. Det er den samme form for dybere niveau. Vi kan møde fremtiden med og opfatte den situation, vi som klode samfund er i, og som indebærer, at vi kan møde og arbejde med fremtiden på fuldstændig andre måder, end vi har været vant til det fra et mere overfladisk niveau. Som Otto og Katrin siger i bogen, vores tid handler om død og genfødsel. Og det er klart, jeg siger det på den måde i mit forord, man kan ikke skabe en ny kommune, en ny skole eller en ny privat virksomhed, hvis man insisterer på, at alt skal være, som det plejer. Og det betyder, at noget skal dø. Der er noget, vi skal sige farvel til på ordentlig og værdig måde. Som Einstein siger et sted, hvis vi bliver ved med at gøre det samme, så er det sindssygt at forestille sig, at der sker noget nyt. Det er ikke begavet at forestille sig, at vi kan gøre en masse ændringer, skabe en masse ændringer, hvis vi insisterer på at måle og tælle og sammenligne, som vi plejer at gøre. Og der er der et andet Einstein-citat, jeg vil give jer, nemlig citatet, det er ikke alt, der tæller, der tælles, og det er ikke alt, der tælles, der tæller. Og meget af det, som vi taler om her, det handler om, hvad vil vi tælle? Hvad tæller derude på hospitalet, i kommunen, på hospicet? Hvad tæller i skolen? Og hvad skal tælles? Og på hvilke måder skal vi tælle? Hvad vil vi lægge vægt på, når vi nu udvikler samfundet, virksomhederne, institutionerne? Det er jo i virkeligheden Folketinget, der på nogle måder skal tale på det niveau om de store linjer, de store værdier, byrådet, regionsrådet og ikke. Det er jo ikke kun Otto, der skriver bøger. Det er vi jo mange, der gør. Og jeg har beskrevet og udfoldet noget af det, som jeg her har talt om, skal vi sige med en dansk vinkel, i en ny bog, som Bent var så venlig at nævne, nemlig bogen Vækst og Bæredygtighed, med undertitlen eller med en sætning på forsiden, som hedder Uden vækst, ingen bæredygtighed, og uden bæredygtighed, ingen vækst. Og i bogen, der prøver jeg på at analysere Danmarks situation,
den private sektor, den offentlige sektors situation. Jeg betragter det politiske billede, det politiske landskab. Jeg betragter de demokratiske, men også på en måde de demografiske udfordringer. Jeg taler om en ny æra, nemlig en bæredygtighedsæra. Der er nogen, der har kommenteret bogen på den måde, de siger, at noget af det, jeg argumenterer for, det er, at bæredygtighed, det er ikke længere nice to have, det er need to have. Så det, jeg i virkeligheden siger i bogen, det er, uanset hvordan vi definerer bæredygtighed, så er bæredygtighed ikke et spørgsmål. Det er ikke spørgsmålet, om vi skal tage bæredygtighed, sustainability, alvorligt. For selvfølgelig skal vi tage sustainability og bæredygtighed alvorligt, når det handler om, hvordan vi overlever, hvordan vi kommer videre, hvordan vi bærer over, hvordan vi evner at leve videre de næste mange generationer. Hvem er i øvrigt optaget af de næste mange generationer? Man siger om de gamle indianere, at der er mange eksempler på, at nogle af de gamle indianere stammer, når de træffede beslutninger, så prøvede de på at se 7 generationer frem. Og det er jo ikke ret meget, det er jo nærmest ingenting. Men vi ser ikke engang vi ser nogle uger frem, når det går højt. Og så synes hvis vi laver en 2020-plan, hvis vi hører om nogen, der har lavet en 2020-plan, så tænker vi, det er fantastisk. Nu kan vi ikke komme længere. Og det kan vi heller ikke. Og det er det, vi skal. 10 år, 20 år, 100 år, 1000 år er jo ingenting i det store billede, som vi også en gang imellem bliver nødt til at adressere og tage alvorligt. Jeg siger, og det vil jeg runde af med, jeg siger i bogens resumé, vækst, det er i virkeligheden et forsøg på at nuancere begrebet vækst, og et forsøg på at nuancere begrebet bæredygtighed. Og på den måde ser jeg, og derfor tillader jeg mig at nævne det, at bogen i virkeligheden i Danmark supplerer og nuancerer og konkretiserer noget af det, som er Katrin Kauffers og Ottos budskab i deres nye bog. Vækst er mere og andet end kortsigtet økonomisk og materiel vækst. Vækst handler om meget andet. Om sundhed, om relationer, om uddannelse, om dannelse, om miljø, om livskvalitet, om bevidsthed, om nærvær, samvær, empati. Vækst handler om meget andet. Og hvis vi vil den kortsigtede økonomiske vækst, og vil det på længere sigt, så er mange af de andre ting, jeg her har nævnt, så er de selvfølgelige forudsætninger. Så derfor, om ikke af anden grund, så skal vi også af den grund være optaget af disse andre vækstdimensioner, og ikke kun den meget snævre, og også på mange måder lidt dumme, kortsigtede økonomiske væksttænkning. Bæredygtighed, siger jeg, det handler om i al enkelhed at respektere livet på kloden i alle livets dimensioner og variationer, om at tage hensyn til kommende generationer og hele kloden, når vi træffer beslutninger. Og så påstår jeg, og det skal jeg så være min afsluttende påstand, bæredygtighed er dette århundredes vigtigste udfordring og chance. Det betyder ikke, at økonomi og fysisk produktion bliver uden betydning. Selvfølgelig gør det ikke det. Det betyder bare, at vi skal have et bredere syn på udvikling, og det vi vil tælle, og den måde vi vil tælle det på, og de måder vi vil sammenligne os på med andre lande, regioner, skoler, kommuner. Bæredygtighed er dette århundredes vigtigste udfordring, og at lede ud fra den spirende fremtid er et bud på, hvordan vi konkret kan arbejde med det lederskabsmæssigt på nationalt niveau ude i vores virksomheder. Så fra min side også, jeg håber og tror, at vi får en rigtig dejlig dag, og det skal I være med til nu. Tak for nu.